Kampsport på Høje Efterskole, det er en blanding af jiu-jitsu og karate. Så vi har elever, der kommer fra alle dele af Danmark. Målet med den her kampsportslinje, det er at ramme bredt. Vi har nogen, der kommer fra ingenting uden erfaring overhovedet. Jeg har simpelthen valgt kampsport, fordi jeg synes, det kunne være meget spændende at prøve at træne. Jeg har valgt Høje Efterskole, fordi at der var primært kampsport, og at jeg synes, det virker som en rigtig god skole. Og der var heller ikke så mange elever, så jeg synes, det virker ret hyggeligt. Og så har jeg hørt, at de har et rigtig godt fællesskab, og det passer også. Jeg har set mange videoer på YouTube af Højer. Jeg tænker også, det må jo lige være noget for mig. Lærerne, det er simpelthen nogle fantastiske lærere, der er.